Få fingrene i din helt egen Comkine-taske til salg nu på comkine.shop. Hallo, det er Comkine her, og velkommen tilbage til Water Park World, hvor jeg håber, at jeres dag er blevet tidligere fede som min er for min. Den er rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle den ikke være det? Jeg har researchet alt muligt stof til den her episode, så bare vent. Bare vent, vi har nu. Jeg starter lige med at samle pengene. Vi malker lige kunderne for de penge, de måtte have, som de endnu ikke har afleveret. Og så skal jeg vise jer, hvad vi har gang i nu. I sidste afsnit var der tre eller sådan noget, der døde, fordi at de hoppede ud for en vip. Jeg vil sige, det er også lidt deres egen skyld. Altså, hvis de kan se, at vippen ikke leder ud til vand, men man har tænkt, man lander på land, hvis man hopper langt, så er det lidt ens egen skyld, at man hopper ned fra det, ikke også? Så er der Giuseppe, Elastine, Pamela og Isaac. Tristan, endelig normalt navn, Fumiko, Rigi, de hedder alle mulige mærkelige ting, og det er meget sjældent, der kommer navn som sådan almindelige navn. Lad os se, så er der Corey, Debra med to B'er, Shelby, der er også underligt, Garland, Darrell. Jeg ved ikke, hvad for et land det her fokuserer på, men de hedder alt muligt mærkeligt. De hedder alt muligt mærkeligt, men prøv at se, det første vi skal have, vi er lige færdige med research om 3, 2, nu. Lounge chairs, research, oh yeah, research, den der, vi har researchet hække, den der busk, jeg har researchet magneter nummer 2, og hauler staff, nu kan vi få en hauler, ikke også, og vi kan få en janitor, en vicevært, så det skal være, er det søst ved at blive mørkt nu, jeg har lige startet spil, nu stopper det, okay, så jeg ved ikke helt, hvad det næste skal være, jeg har også researchet dem her, jeg tænker, vi kommer til at skulle bruge dem senere, der er magnets der, 24.000, okay, jeg tænker ikke, vi skal have den. Jeg tænker, vi i stedet for går... Vi skal research et eller andet. Jeg ved bare ikke lige hvad. Juice stall måske? Clerkstaff 4. Jeg tror, vi tager Clerkstaff. Nej, ved du hvad vi gør? Vi har rimelig mange diamanter lige nu, så vi kører den her instant research. Oh yeah. Og så researcher vi juice stall. Skal vi ikke gøre det? Er det, vi gør? Han har gjort det nu. Det tager kun hvad? 16 minutter? Jesus Christ. 10 minutter. Okay, 10 minutter. Det tager jeg gør. Okay, så vi har nu... Vi har fire forskellige slags, men vi kan ansætte en hauler. Og det, jeg tænker mig, vi skal gøre nu. Staff hire koster 1000 plus 20 minutter. Confirm. Confirm. Og hauleren gør det. Han hedder Lonnie. Han arbejder, han har DR, han har mit logo på. Han gør det, at han tager de her ting og slæber det op. Jeg ved ikke helt, hvor effektiv han kommer til at være. Men jeg håber lidt, at vi kan nøjes med ham her. Selvom vi kommer til at have fire forskellige slags. Så han starter den der. Okay, Lonnie, de løber snart tør for... Oh god. Jeg hjælper lige lidt til Lonnie. Jeg hjælper lige Lonnie. Det er... I cannot find a place to live. Der var en, der bokkede over, der ikke er sted, han kunne slappe af. Okay, slap lige af, mand. Det er... Det er jo ikke jo. Og så kaster han bare isen i hovedet på Shelby. Og så må Shelby selv finde ud af, hvad han siger, der gør. Det er super! Jamen, det er skønt. Det synes jeg. Det er cool, det her. Det fungerer. Okay. Så jeg tænker mig, at vi skal lave sådan et område her i midten, hvor de kan chill og slappe af. Hvordan vil I gøre det? Det finder vi ud af sammen i fællesskab, ikke også? Det er det, jeg prøver at sige. Det finder vi ud af sammen i fællesskab. Hvad er det der? Cut, add, paint. Okay, så er der grussten. Der er tre cobblestone. Jeg tænker, vi laver et sådan et beton. Ej, vi laver et trædæk. Path wood eller wooden planks. Hvad koster de forskellige? Koster de det samme, eller? Okay, de koster det samme, ikke også? Så vi laver det her. Det bliver godt. Det her, det bliver super der. De kommer til at elske det. Nu siger jeg det bare lige. Det her, det bliver et genialt sted. De kan sådan chille og slappe af. Der kommer ikke til at være nogen pools her. Det er i hvert fald ikke lige planen lige nu. Det kan være, der kommer senere. Så laver vi... Jeg tror, vi laver... Sådan... Er det grus der? Hvordan ser det ud? Tænker jeg, vi bruger det her. Når vi alligevel bruger det her nu, så kan vi lige så godt bruge det hele vejen. Skal vi ikke? Okay, sådan der. Sådan der. Sådan der. Alright, så det her bliver stedet, de sådan kan chill og slappe af. De skal ikke bare... Hallo? I kan ikke bare vade henover her? Simpelthen utroligt. Okay, kan vi... Sådan den der, mange penge. Okay, vi har en del penge. Vi har plenty of monies. Der gør vi det. Der gør vi det også. Sådan den der. Og der. Okay, det er super. Jamen, det er skønt, der er en blobs i der. Den er rigtig glad for, at vi har der. Super, det er bare dejligt. Så hvad kan vi bygge mere? Vi kan bygge... dem her. Dem skal vi bruge nu. De skal da have et sted, de kan ligge her. Sådan der. Oh yeah. Oh yeah. Sådan der. Og dem her bliver der rift om. Der kan love dig for, at bliver rift om dem her. Der. Allerede nu. Hvad koster de stykke, dem her? 250 stykker. Det er alligevel også en slags penge.
Sådan der. Okay, så der kan I lige ligge. Men jeg tænker ikke, vi er færdige her. Jeg tænker, der skal være sådan noget... Hvad får der ellers? Der skal være noget mere her. Der er noget nature måske. Jeg kan godt tænke mig, at de kunne få noget skygge her. Ikke også? Altså, når jeg er ude, og jeg ligger ved poolen, så kan jeg lurer dig for, så vil jeg gerne have skygge. Så et eller andet sted må der kunne være noget skygge, et eller andet. Nope. Okay. Det er der ikke noget af. Nå, okay. Men så er der bare ikke noget skygge, vel? Nej. Ikke noget skygge. Det er fint. Okay, vi laver noget naturlig skygge. Så tænker jeg, de her palmetræer, ikke også? De må da give lidt skygge, hva'? Okay, det må give lidt skygge. Tror ikke, det gør det? Nej, det giver lidt skygge. Meget lidt skygge. Lidt skygge. Lidt skygge har også ret. Og så tænker jeg, at vi kunne bygge nogle af de stål. Vi har to stalls mere, nemlig. Der er varme drikke. Som ser sådan, den hed. Selectorino. Den kunne vi have. Kunne have den? Kunne den være her? Nej, den kan ikke være derovre. Ikke være der, men kunne være... Sådan der, og så har vi den her. Cookies, den er dyr. Her kan I købe cookies, det er meget fint. Den er mega dyr. Det er lige sådan en cookiefabrik. Kommer til at være der. Det er skønt, vi skal hyre nogen til at være der, skal vi ikke? Tror vi er nødt til. Det er staff. Har jeg clerk? Ja, ja, confirm. Har jeg clerk? Confirm. Okay, lad os se. Er der gang i det her? Formår han at have det fyldt op? Okay, det ser ud som om det virker. Det ser ud som om det virker. Så langt, så godt. Så skal vi have... Vi er slet ikke færdige. We are not at all done. Nature. Vi skal have nogle flere buske her. Kan der være det? Okay, det der. Fungerer det? Det fungerer nogenlunde, gør det ikke? Okay, og så kunne jeg godt tænke mig... Se, det her det er jo sådan noget træ. Kunne det ikke godt være noget busk her alligevel sådan? Det er. Det ser meget godt ud med sådan det grønne nemlig. Gør det ikke? Det ser mega godt. Oh, hallo. Nej! Okay, der er der nu en der også, ikke? Ikke lige det bedste sted, men nu er der en der. Den må vi se, om vi kan fjerne bagefter. Okay, jeg burde måske have gjort mere ud af at få sådan stillet det de rigtige steder, så det stod ens. Men lige nu synes jeg faktisk, det er meget fedt. Og så laver vi noget blomster, halløj. Her. Det er ikke meningen, de skal være... Jo, det er måske meningen, de skal være der. Okay, men det er meningen, de skal være der. Så vi går lige ind og siger path. Der, cobblestone. Der. Sådan der. Det er meningen, de skal være der. Det er til gengæld ikke meningen, at de skal være... der, nature. Det er ikke meningen, de skal være her, vel? Nej. Sådan der. Cannot build slide, siger. Du skal ikke være igennem det her! Kan du se, hvor... Hallo? Okay, det er de pænt lige lavet med. Det er... Okay, så gør vi bare sådan der. Gør vi sådan, så får de bare sådan en, så kan de gå der. Altså, hvis de vil gå der, så vil de gå der. Okay, hvordan fjerner vi så... den der. Der. Den der. Der. Sådan. Sådan, så godt. Sådan. I cannot find a place to sit down. Okay, der er bare hele dem der. Men okay, det kan være, hun mener, at det skal være bænke, eller... Så får hun bare nogle bænke. Hvis det er bænke, hun mangler, så er det bænke, hun skal få. Det er, mand. Tænker jeg, vi kan lige så godt sætte nogle bænke sådan lidt rundt omkring, så de har lidt at gøre godt med, ikke også? Det er... Men de koster alligevel en del, så vi har brugt halvdelen af pengene på det allerede. So much money spent already. Se bare der. Prøv at se her! Det er da meget godt, det der, er det ikke? Her er de steder, de kan sidde. Jeg ser, hvor min hauler klarer han den. Han kommer til at arbejde hårdt, at cannot find a place to lay down. Så er det man, fordi du ikke leder, fordi der er masser af steder, du kan ligge ned derovre. Hvor så mange penge der er. Okay, så vi skal huske at samle pengene op, jo. Goddammit. Se du der, nu laver vi kassen herover. Det koster 20 kroner at få kaffe. Se, nu begynder der lige noget. 20 kroner for kaffe, det synes jeg er rimeligt. Ikke også? Det synes jeg kun er rimeligt. Det er billigt. Det er meget billigt for en kop kaffe. Men så tænker jeg egentlig også, at min plan var lidt at udvide den her pool. Gør den her pool sådan større. Og så bygge nogle af de større rutsjebaner deri. For det her lige nu, det er vores dybeste pool. Og det er kun Alfred, der hygger sig i den. Så jeg forstår ikke, hvorfor de ikke er flere, der bruger den. Jeg tænker lidt, at vi kan gøre det her bedre. Så vi tager og fjerner den der. Det her. Og så gør vi den længere. Så jeg bare bygger den dybeste, ikke også? Er det ikke det, der giver mest mening nu? Det er... Ja, så den er ret lang lige nu. Det er meget fint. Vi har ikke så mange penge. Vi har bygget en større pool nu. Så langt, så godt. Lad os lige få lavet noget omkring den også. Det er... Det er... Jeg tænker også, vi skal have lagt liggestol og sådan noget omkring det her på en eller anden måde. Det er... Det kunne godt være, at man rundt om den her, i stedet for cobblestone, skulle lægge det her træ... Så vi for eksempel herover, hvor vi brugte en plank der,
Så herover for eksempel, der kunne man lave, altså herover, der kunne man lave sådan en dæk, ligesom, hvor de kan ligge med deres liggestol, ikke også? Det er, åh jo, det der, det er genialt der. Det der, det er genialt. Men det vi mangler nu, er en stor rutsjebane. Lad os lige se, hvor mange vi har noget mere af det her nemlig. Complete, get 10, det er, nice, I spiser lidt squeezy. Congratulations, vi har 200 gems lige nu at bruge. Vi skal bruge nogle flere penge, tror jeg, til at bygge de her store slides. Lad os prøve at se. Der er en tube water thing. Okay, det kunne måske godt bygge. Så der, nej. Lay water. Slide with staircase. Og denne her. Så kan vi selv bygge den måske. Skal vi prøve det? Jeg ved ikke, vi kommer sikkert til at mangle penge, men lad os prøve at bygge den her. Så den starter. Her er genialt. Okay, den er close lige nu. Det kan jeg godt love dig for. Det er det som om, det går den forkerte vej, eller bare mig? Er vi ikke enige om, de skal set piece? Okay. Jeg tænker, det er sådan her, vi gør det. Okay, så det her er i hvert fald forkert. Den skal ikke gøre sådan noget. Den skal starte med... Kan vi slette den der? Kan man ikke? Okay, så det skal starte med... Det går nedad. Det skal gå nedad. For 7 søren. Sådan den der. Det er, den får lige sådan en der. Og så drejer den skær... nej. Okay, det er måske fint nok. Hvad er det der? Ja, det skal vi ikke have nu. Vi holder os til den her. Okay, sådan der. Så drejer den skarp. Det er. Kan den gå nedad nu? Den kan gå mere nedad. Altså, det er jo sådan en rimelig chill rutsjebane indtil videre, fordi den starter ikke så højt op, så jeg tænker, det begrænser sådan, hvor meget vi kan gøre med den lige nu. Jeg kan godt tænke mig, at den... Sådan der, og så gik den lige ud igen. Kan den dreje med sådan... Den kan dreje med sådan, gå nedad selvfølgelig. Ja, men vi skal lige gå ud. Der. Og så skal den dreje... Sådan den der. Egentlig, det bliver mega dyrt, det her. Det bliver crazy dyrt. Der. Kan ikke dreje skarpt her. Hvad gør den der? Glas. Det er mega nice. Det skal vi ikke have nu. Det er vi slet ikke dyrt. Det er slet ikke råd til. Okay. Nu kan den gøre sådan den der. Sådan der. Kan den gå nedad nu? Den kan godt gå nedad nu. Og så drejer den skarpt, mega skarpt, men den går... Nej, det kan den ikke. Mega skarpt. Det er måske meget fedt, det der, er det ikke? Jeg tænker, det er meget cool. Okay, jeg tror, vi har gjort det. Inden vi åbner den, så lad os lige se, om vi kan teste den. Fordi sidste gang, jeg byggede noget som helst, uden at teste først, så var der alt muligt, der døde, ikke også? Så nu tester vi den. Kan vi det? Okay, space first. Whee! Oh yeah. Okay, det går lidt langsomt her. Så går det tingene ned her. Plask! Den er meget fin. Vi er klar til at åbne den. Hvordan gør vi så det? Går vi tæt på den? Vi går sikkert tæt på den. Nej. Ikke noget af det der. Vi skal åbne den. Vi må kunne åbne den somehow, ikke også? Herinde. Der. Open og close the right. Der, åben. Open for the public. Værsgo. Kom og prøv. Jeg glæder mig til at se den første, der prøver den. Hvis der er overhovedet nogen, der har tænkt sig at prøve den. Altså. Er der overhovedet nogen, der har tænkt sig at prøve den? Mens vi venter, så kunne vi jo lige bygge. Der, Donata gør det. Donata og Annibal. Hvad er det for nogle navn? Vi skal se dem prøve den. Annibal, jeg springer lige over her i øjeblikket. Det må jeg godt, jeg ejer det hele. Se bare der. Whee! That's holding nothing. Okay, thirst. Hun er ret tørstig. Nej, hun er ikke tørstig. Hun keder sig til gengæld sygt meget. Keder hun sig stadigvæk. Åh. Se der. Okay, se nu smider de 10'er. Okay, så nu smider de 10'er efter mig. Herovre til gengæld, der smider de 20'er. Kaffebæksen her, den kører bare. Oh yeah. Der sker noget. Lad os lige dobbelttjekke, at der er fyldt op alle steder, og vores hauler klarer den. Fordi han er altså bræsset lidt nu. Han skal løbe frem og tilbage mellem 4 butikker, men det ser ud som om, man gør det. Au. Sådan, det ser ud som om, man gør det fint. Okay, fint. Så jeg tænker, at... Hvad for det? Completed? Har vi fået 3 stjerner? Vi har fået 3 stjerner af vores pakke, og 2 likes. Nice. Slet ikke dumt.
Okay, okay. Så det kunne godt være, at vi skulle have nogle flere af de her boder. Også selvom vi har dem. Åh, oh, har vi der? Gimme, gimme, gimme. Det er... Voilà. Okay, så vi har haft 1000 gæster nu. Det er meget fint. Næste skridt er 10.000 gæster. Der er pænt lagt sig til. Men det kunne godt være, at vi skal have nogle flere af de her, vi allerede har, sådan lidt spredt ud i parken. Oh my god, det stikker helt af der. Oh my god. Why? Hvorfor det der? Okay, det minder mig om, at det næste, vi kunne hyre, er en janitor. Vi har ikke nogen janitor lige nu. Ja, det kan vi gøre det. Koster 515 minutter. Confirmed. Confirmed. Fordi så går han og samler det der affald op. Det er lidt trælstartet affald. Det er sådan lidt men det går han og samler op nu. Sådan. Easy peasy, lemon squeezy. Så lige nu skal man faktisk lidt ind i parken, før der sådan begynder at ske noget. Der er ikke rigtig noget nede i starten. Vi burde lave nogle flere toiletter. Lad os lige se. Hvad koster toiletter sådan jeg mener der. Der. Toiletters. Ja, det kan vi godt, ikke? Køber ind med dem her. Selectorino. Så sætter vi den herover. Ej, hvad er det? Den skal være der. Den skal være herover. Her, her er genialt, ikke også? Cannot build palm tree in the way. Åndssvagt palmetræ. Hvad er det? Det er fint, det der. Det er fint. Det håber jeg er enig med mig. Det er fint, ikke også? For det, jeg tænker, vi skal have nogle liggestol hernede. Det er. Det er. Og så nogle her også. Mange af fire. Sådan der. Hvad kan vi mere lave? Vi skal nok også have nogle skraldspande. Vi skal nok også lige have... To skraldespande og nogle stole, skal vi have det? Bænke måske? Jeg kan godt lave nogle bænke her. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom lidt flere folk sådan hernede i den her del af parken. Det er der ikke rigtigt, vel? Det er som om, de hellere vil være inde i midten der. Når den, og det forstår jeg ikke, for den fede rushebane er jo herovre. Ja, nu får de skygge her. Det kommer de til at elske det her. Det er da skønt, det der. Det er skønt. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det her til. Det var ikke meningen, at der skulle være stolper på den. Vel, nu er der stolper. Jeg ved ikke helt, hvad vi kan, om vi kan bygge noget fedt her, selvom der er stolper. Der er props. Vi skal have sådan en her. Meget, meget vigtigt. Det er sådan den der. I tilfælde af, at der er nogen, der bliver falder i vandet og ikke kan svømme. Så vil jeg sige, så skal man nok ikke tage svømmehal. Men nok om det. Nok om det. De bruger i hvert fald min rushebane her. Ikke meget. Altså, vi har ikke sådan sygt mange penge. Det må jeg bare sige. Det er ikke fordi vi vælter os i monetas. Men jeg tænker at vi skal have stalls. Det er, tænker at vi skal have en waterstall herop, så vi også kan købe noget drik her. Hvad koster 1700? Det har jeg ikke. Okay, rolig nu. Det får vi nemt. Det får vi nemt. Gå væk. Gå væk. Back. Fordi hvis der er noget der er rundt omkring her, så er der altså penge. Der er mega mange monetas rundt omkring. Der, vi skal bare samle dem op. De ligger bare på jorden alle sammen. Vi skal bare samle dem op. Se bare der. Sådan. Så er der lidt monetas til Comkeen der. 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 Jeg mener, der. Stalls. Water thingy. Water stall. Den der er federe. Skal vi ikke have den? Kan vi købe den? Vi kan lige præcis købe den. Den er federe. Så ser det også lidt forskelligt ud. Det er meget fint. Det er super det der. Okay, og så går vi ind i... Staff Reno. Hyre en clerk mere. Der. You need 300 money to do this. Hvorfor har jeg ikke 300 monies? Okay, vi har 300 monies nu. Der var bare, vi skulle bare lige ned i ønskebrønden og hente pengene. Der. Der er mit... Jo, der. Hallo. Der. Hej, kløk. Sådan. Nu sker der noget. Nu sker der noget. Nu skal der bare fyldes op herover. Vi mangler, der kommer nogle... Åh, nej. Vi mangler, der kommer ind med noget vand hertil. Det her, det er Lonnie derovre. Lonnie. De mangler faktisk vand. Ikke også? Oh god. Han er den mest overbebyrdede medarbejder i hele parken. Der er ikke nogen, der laver lige så meget, som han gør. Han arbejder helt sidst. Nu giver vi ham lige et nap med. Vi giver ham lige et lille nap med. Også fordi vi har en ansat på vej derop, som lige nu ikke har noget at lave. Fordi der ikke er nogen is eller noget vand og alt muligt. Hvad er det egentlig, jeg tog her? Var det is, jeg tog her? Hvad er det der? Det er varmt. Er det kaffe? I hvert fald ikke den rigtige. Hvad er det her? Det er juice. Vi har slet ikke nogen juice. Holding juice. Discard. Vi har slet ikke nogen juice. Vand, ikke også? Vi giver ham lige et nap med. Vi giver lige Lonnie et nap med. Og går op og fylder noget vand på. Og så lad os lige se, om vores ansatte er kommet derop. Og som begynder at sælge vand derop. Åh nej. Skal der have noget vand? Der er vand her. Så denne her gade kommer der til at vælge penge ud til at komme kigen på. På et eller andet tidspunkt i hvert fald. Der kommer til at være så mange penge her, at vi slet ikke ved, hvor vi skal gøre af dem. Fordi langsomt, så er der begyndt at blive solgt alt muligt. Og så skal vi have vores juicebod her. Lad os lige se. Det kan nok ikke koste særlig meget, hva'? En juicebod. Den lyder billig. 10.000! Okay, det kan være, at juice er helt vildt dyrt. Jeg håber... You need 10.000 mere penge for at gøre det. Okay.
Okay, ja, det er skønt. Jeg tror, vi slutter den her episode her. Vi er nået ret meget. Jeg synes, vores pakke er blevet ret fed. Hvis du godt kan lide den, så må du meget gerne vise mig det ved at smide et like på den her video, så jeg ved det nedenunder. Og så ved jeg også, om jeg skal lave endnu mere. For nu venter jeg lige og ser, hvad I siger til serien. Tusind tak, fordi I så med. Hvis ikke du allerede har gjort det, så husk også at subscribe til kanalen. Det gør mig så glad. Og så ses vi bare i næste video.